Hej, velkommen til vlog. Og hej. Rasmus, han er her også. Ja! For jeg er på Fyn, og det er fedt. Det er rigtig fedt. Vi skal over og have en tandværste, vi skal over og have noget gåsebryst. Og den er intern, hvis I ikke ved, hvad det er, så skal I tjekke vores nye video, der kommer ud her om ikke så længe. Men nu skal vi altså ind i den lille frække Maserati, Britney. Britney. Så nu er vi simpelthen inde i Britney. Vi er inde i Britney. Vi tager lige en tur i Britney. Oppe i Britney. Altså, vi kender jo alle sammen Rasmus, ikke? Han er jo typen, der virkelig går meget op i sit morgenhår. Det er faktisk også, men problemet er bare, at jeg har fundet ud af, at jeg... Jeg er også rimelig meget omkring mit morgenhår, men jeg har så bare fundet ud af, at jeg ser grimmere ud med cap på, end jeg gør med morgenhår. Så det er ligesom... Man skal også... Det er heller ikke alle, kan ske det, jeg kan bære. Det er kun den her, en snapback. En 5-panel. Jeg kan simpelthen ikke bære det. Nå, det er dem der, hvor de... Ja. Mit hoved ser fuldstændig åndssvagt ud, hvis jeg gør det. Nu skal vi op i dagligbrusen. Eller er det super? Nej, det er dagligbrusen. Og så skal vi op og have noget morgenmad og noget tandbørst. Og så ved jeg ikke, hvad der skal ske. Så skal der ske... Jo, jeg skal på sygehus lidt senere, fordi jeg har allergi. I kan se, jeg kan ikke åbne øjnene så meget, fordi jeg har så meget allergi. Så vi kører nok galt lige om lidt. Ej, det må man ikke joke. Nej, for satan! For helvede! Det er dem der, vi snakker om. Dem der. Gåsebryst. Det er fynsk gåsebryst. Oh my god. Skal vi ikke bare tage det? Skal vi ikke bare tage det her? Jo. Ja. Vi får købt en tandbørste. Vi købte faktisk ikke de der børn. Halløj, det var bare en prank. Det var lidt pinligt. Det var bare en prank. Det var en prank, vi lavede på jer. Vi blev pranket. Så skal vi til at have noget morgenmad. Og, og så har vi ikke nogen shotsglas, så vi drikker æggebær. Og så er det min søsters gamle æggebær, for hun var lille. Så der er lidt Barbie på, ikke? Og det er super fedt, og det ser ikke særlig lækkert ud det her. Men det smager heller ikke særlig godt. Skål! Er det godt? Det er pissehamrende. Jeg fik den ned i den gale hals. Ja, hvor dejligt. Det gør det endnu bedre. Mm, det er skønt. Ej! Hold nu kæft, man ligner mig, når jeg tisser. Så tørrer man lige. Sådan der. Ingen skade sket. De ser lidt kedelige ud nu, ikke? Men det er fordi, de er frosne. Men det er også okay. Det må man gerne være. Det kan jo holde i lang tid, når det bliver frosset ned. Det lille hyggekøkken herovre. Det er hyggesalami. Så er der bare salami, eller... Det var post dag. Den kan ikke holde sig selv, så du er nødt til at holde den. Nå ja. Skal det mere? Ja. Vi er ved at redigere. Bliver det pishamrende? Det bliver pishamrende. Okay, jeg har præcis et kvarter, før at vi skal ud døren, og så skal jeg tilbage til Sjælland. Oh shit! Så er jeg blevet sat af nede ved Svendborg station, og nu skal jeg sådan set bare lige finde ud af, om jeg ikke kan komme ind og købe mig en billet. Og så skal jeg tilbage til Sjælland. Jeg tror lige, at jeg smutter ind forbi Splay-kontoret. Så er vi simpelthen kommet til København, og vi er på vej ind til Splay-kontoret nu. Hej! Splay Networks! Der behøver vi ikke at klikke på den. Sidste arbejde! Vi skal ud og lave lidt ballade, og vi skal ud og købe noget mad. For jeg er mega sulten, og Jonas er også mega sulten. Og Jonas har arbejdet fucking hårdt i dag, fordi han bare så knokler røven i laser op til guldtuben. Så mate, high five! Det er godt kæmpet, så nu hopper vi lige ned og får noget mad, og ja, så sker der jo nok et eller andet spændende. Jeg skal have en pizza. Hvad? Vi står inde i Domino's nu og venter på vores pizza. Den er færdig om 10 minutter eller noget af den stil, så det bliver mega lækkert. Og så skal vi bare op på kontoret og frode. Yummy! Den er frode.
prøver at slutte vloggen her, og måske i morgen, der kommer jeg til at vlogge igen, fordi der skal jeg herinde på Splay, og begynde at lave noget, hvad der hedder, øvelser og sådan nogle ting til i morgen, når jeg skal være pre-show live vært sammen med Johanne og Hans Peter. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har fortalt jer. Der er godt nok kommet en Instagram-video op, hvor jeg siger det, men ellers har jeg faktisk ikke rigtig sagt det så meget. Jeg håber selvfølgelig også, at I kommer og møder mig og de andre og jer på den røde løber kl. 18.30. I hvert fald tusind tak, fordi I så med i bloggen i dag, og husk at hoppe ind og se mig og Rasmus collab ud på YouTube. Det kan I finde her på kanalen på lørdag. Og ja, tusind tak, fordi I så med. Husk at give et like, hvis I kunne lide videoen, og så ses vi i min næste vlog. Hej hej.